Velkommen til vores nyrenoverede værksted. Hos Caro Magic sætter vi en stor ære i den kvalitet, professionalisme og grundighed, som vores ansatte udviser. Vi tilbyder bilpleje i særklasse. Alt fra lakbehandling, polering, ceramic coating, samt amerikanerpolering, totalrengøring og desinfektion af hele kabinen. Uanset om vi hedevandsrenser motorrummet eller pusser et vindue, sørger vi altid for at komme godt ind i alle kroge og hjørner. Når vi pusser og polerer din bil, bruger vi altid produkter i højeste kvalitet. Vi tilbyder komplet klargøring af biler til både private og erhverv. Vi henter din bil kvitterfrit inden for 20 km. Udover klargøring af biler, tilbyder vi også klargøring af campingvogne, autocampere, lastbiler og busser, samt speedbåde og sejlbåde. Caro Magic. Bilpleje i særklasse til fordelagtige priser.